Frederik Møller, du kom ind til din debut i dag. Hvordan var det? Det var selvfølgelig super fedt, at vi får 3 point mod FCK. Og ja, fedt at Glenn og de andre træner giver mig chancen, selvom det er en presset kamp til sidst. Så super fedt. Ja, fordi hvordan var det at komme ind mod de danske mestre? I var presset i den periode, hvor du kommer ind. Jamen altså, jeg spiller nok over for ligaens bedste højre bak i Lars Jakobsen, så det var hårdt, men det var fedt at få de godt 10 minutter. Hvad fik du at vide, du skulle ind og bidrage med? Jamen at holde fast i bolden og måske få et hjørnspark eller et frispark. Så det lykkedes desværre ikke helt, men jeg synes, jeg fik gjort det, jeg kunne. Hvad betyder det for dig at have fået den her debut? Det er jo noget, jeg har arbejdet for lige siden jeg kom til Midtjylland fra IKAST, så det er jo 6 hårde års arbejde, som munder ud i en kamp herinde foran så mange mennesker med FCK, så det er super fedt. Hvordan er du tilfreds med det, du nåede at levere derinde? Jamen, jeg synes, jeg kommer ind og arbejder rigtig hårdt og prøver at holde fast i nogle bolde og få aflastet forsvaret en lille smule. Så det var okay. Nu har du så fået din debut. Giver det mod på mere? Jamen, jeg håber jo på at kan komme ind nogle flere gange og måske vise lidt mere, hvad jeg kan med bolden og sammen med de andre gutter. Tak for det, tillykke.